Hej, jeg hedder Palle Bo. Inden dagens telefonjoke vil jeg lige give dig en smagsprøve på en anden podcast, jeg laver. Den hedder Radiofakkerpont og er reportager fra rundt omkring i verden. Du kunne for eksempel lytte til episode 115 fra Atlanta. Her bor jeg hos nogle gode venner, Lars og Marianne. I begyndelsen af 90'erne lavede jeg morgenradio sammen med Lars Hedegaard på Radio ABC i Randers. Og vi lavede faktisk rigtig mange telefonjokes sammen. Lars lavede også utrolig mange alene, som er fantastiske show. Og denne episode er en slags reunion 20 år senere og en tur ned Memory Lane i Lars' bil på vej ud af Atlanta. Nej, vi har desværre endnu ikke fundet andre, som gider stå så tidligt op. Hedegaard, Palle Bo. Hvad er vi fri for dem? Hverdag 6-10. De irriterer mig! Vi beklager. Hvordan var det, du sagde, vejret var lige nu? Det er sådan halv diset. Hvad ved du hvad, jeg går ud i landskabet, og så skal jeg fortælle dig det bagefter. Jeg tager virkelig et fysisk tjek på vejrudsigten lige i øjeblikket. Lars og Klav, det er cirka 22 år siden, vi lavede radio sammen. Det føles som i går, Palle. Skulle vi gøre det igen? Herude af motorvejen, nu er jeg lige ved at sidde og kø. Altså, nu er det jo mig, der styrer her, så det er jo ligesom i gamle dage, Palle. Der sad vi også, der skulle vi også skændes om, at vi skulle styre. Jeg overtager rette på et tidspunkt, uden du er klar over det, Lars. Det er sådan, er det. Hedegaard og Palle Bo Ultra Plus med accelerator er dokumenteret dummere hverdag 6-10. Nu kan det sgu snart være nok med de to pjatter og dane på ABC. Hedegaard og Palle Bo er et par rigtige pjatter. Nej, det var der i midten af 90'erne, første halvdel af 90'erne især, at vi lavede morgenradio sammen på Radio ABC. Og så kunne jeg simpelthen ikke holde dig ud mere, så fik du lov at køre alene. Ja, jeg kan også huske, at du døjede også lidt med dårlig ånde dengang, Palle. Kan jeg huske der om morgenen, når du kom tidligere op? Jeg fik aldrig sagt dengang. Så kom det fra. Lige to sekunder, vi skal lige tage den her. Hallo, det er ABC. Ja, goddag, det er Poul. Dag, Poul. Kan ikke spørge de der disco frøns, eller hvad de nu de hedder, Discofil, om de ikke hellere skulle tage og få sig en uddannelse? Vi har nogle helt nye tilbud for unge mennesker, der er kommet ud i noget snavs. Jo, men det skal vi nok spørge. Var det noget at få en uddannelse i stedet for det, I er i gang med? Aldrig i livet. Nej. I vil fortsætte med at synge, til I bliver gamle, ligesom Thomas. Du finder Radio Vagabond på radiovagabond.dk, eller lige her, hvor du lytter til Telefonjoke-podcasten. Du skal bare søge efter Radio Vagabond. Og så til dagens klassiske telefonjoke. God fornøjelse. Ja, hej, det er Roland fra Hagemanns Avisudlejning. Ja, dag. Jeg ringer, fordi jeg ikke bryder mig om, at man bruger en højtidlig konfirmation som påskud for noget af en orgie en fest, lader det til. Hvad det har? Borgerne skal slibes ned og lakeres og males op. Nej, ved du hvad, det er der overhovedet ikke. Det var en stille og rolig fest, hvor vi var 26 mennesker, og jeg synes, der er overhovedet ikke sket noget med borgerne. Stille og roligt, det tvivler jeg nu på. Nej, ved du hvad, det må jeg godt have lov at sige, det er 100% sikker på. Var der ikke lige en onkel Klaphat, der lige skulle vise, at han stadigvæk kunne... Overhovedet var der ikke. Var der små børn med til festen også? Jamen, det var der, men slet ikke nogen, der har overhovedet... En lille terrorist, der får lov til at hygge sig med en stemmejern. Et stemmejern? Ja. Ej, ved du hvad, det kan jeg slet ikke overhovedet... Altså, den app, den ender hos jer, Annette. Ved du hvad, overhovedet ikke, og vi har leget hos jer før, hvor der overhovedet ikke har været noget som helst i vejen. Ja, men altså, det har åbenbart været en anden type fest, end den, I har holdt her. Nej, det er overhovedet ikke... Der er mange, der ikke passer på vores ting, og nu skal der altså statueres et eksempel, og det er altså jer. Nej, det er det i hvert fald ikke, det kan jeg godt love dig. 2.500 kroner kommer det til at lyde på, og den check, den skal I sende til os ud over selve lejen. Nej, det kan jeg love dig for, vi ikke skal. Det kan jeg love dig for, I skal. Nej. Altså ikke bare nok med, at der er det med hakkene og skrammerne og riserne, men hele den ene side af det ene bord under bordkanten var plastret til med bussemænd. Men hvad vi har? Sådan nogle herregrønhakkere. Ved du hvad, det er overhovedet ikke rigtigt. Prøv lige at slappe lidt af. Nej, det er dig, der skal... Jamen, du skal ikke påstå noget, når jeg ved for... Søde ven. Du skal slet ikke kalde mig søde ven. Har I haft familien Bundrøm her fra Nede Bøvelsen med til Abegilde? Hvordan er det, du taler til mig? En ting er åbenbart, at I har skiftet til at danse på bordene, men at den anden har siddet der og tværet grønne hakker. Hvordan kan du påstå sådan noget? Arh, det er sgu da for klamt med bussemænd under bordet. Ej, nu må du godt nok holde op. Det er noget forfærdeligt svineri, og det skal jo gøre sig rent. Hvem er din chef? Hvorfor det?
fordi ham vil jeg gerne tale med, eller hende vil jeg gerne tale med. Jeg vil slet ikke finde mig i at blive talt til på den der måde. Altså, hvem er din chef? Må jeg godt bære mit navn? Det kan ikke sige nogen årsag til, jeg styrer det her. Jeg lover dig for, at du kan. Du kan ikke ringe og påstå noget på den der måde der, når jeg ved 100% sikkert, at det er en stille og rolig fest. Som de bussemænd, de ser ud til, så vedkommende FAMX spørger ud til at være helt rask, hvis du spørger mig. Hvordan er det, du taler til mig? Det er sådan noget, svineri, det skal gøres rent. Jeg prøver at gennemgå, hvem du ellers har leget bruger ud til. Du skal i hvert fald ikke ringe og påstå sådan noget over for mig, når jeg ved 100% sikkert, at det var den mest stille og rolig konfession, du overhovedet kunne forestille dig. Og hvis du skal tale om, hvem vi havde af gæster, om fra bøger nede til, hvad du vil sige, det kan jeg godt love dig, den skal du længere ud på du, landet. Du lyder ikke helt tilfreds. Må jeg godt bede om at tale med din chef, og det skal være lige med det samme. Fik du mit navn? Må jeg godt bede om at tale med din chef? Ja, du hedder Roland. Nej, det gør jeg ikke. Jo, du gjorde. Nej, det gør jeg ikke. Jo, du gjorde. Nej, det gør jeg ikke. Jeg hedder Pallebo, og jeg ringer fra Godmorgen B3 på Danmarks Radio. Okay. Den hopper jeg til værdi. Ej, det var sjovt. Det var dagens telefonjoke, sponsoreret af Hotels25.dk. Det er en hjemmeside, hvor du kan finde de skarpeste priser på et sted at overnatte. Den søger en række af de store hotelsøgesider i én enkelt søgning. Hotels25.dk garanterer den bedste pris. Jeg hedder Palle Bo. Der er en ny klasse telefonjoke i morgen. Vi ses.